Lige 2 sek. Goddag. Hey Connie, du kommer hjem lige nu. Nej, står lige og danser med en næger. Det er den med rar. Hvad? Nu kæft din røger i lyje. Jo. Luk nu røven, Miss Foster. Rand mig. Hold kæft, en stor lort. Pingviner. Au. Hey Connie-musen, jeg ved hvad vi skal lave i dag. All the things I know right now, if I only knew back then, there's no getting over, just no getting over. Wallah min fætter. Hey, det er så min labrador, Niels. Bøster. Hej. Hej.